Oktober irgendwie. Hej med dig. Hvad hedder du? Jeg hedder Camilla. Hej Camilla, hvor gammel er du? Jeg er 22. Jeg vil gøre mig umage for at sidde og være en åben fyr. Og mærke efter ind i min gode gamle krop og se om jeg er underholdt. Lying in the green grass. Underneath the blue sky. Looking at a good man. Who wanna be the right guy. How could I want more? More power. Tak for sangen. Tak. Det var meget pænt. Fordi med sådan en stille sang og sådan en fin stemme, for du har en virkelig fin stemme, kan det godt gå hen og blive lidt kedeligt, er et rigtig farligt ord, men for pænt. For at se noget, der er rigtig smukt, så skal man se det på en baggrund af noget, som er lidt grimt. Fordi så træder det meget tydeligere frem. Din helhed er for lidt for pæn. Som om man havde lidt for lavt blodtryk. Så må man jo få den fornemmelse, at nej, fandme nej. Det vil jeg ikke næste gang. Så skal jeg satme nok vise de idioter. Altså, så vil jeg selv have det, tror jeg. Jeg fik vildt lyst til at vende bunden i vejret på dig og ruste dig og rulle dig. Men du får et ja fra mig, fordi det er så i orden, det du laver. Du ser skøn ud. Jeg synes, du har en rigtig dejlig stemme. Jeg forstår godt. Jeg kunne godt tænke mig at høre noget andet. Så jeg vil meget gerne sende dig videre, så det er et ja fra mig. Jeg tror også, jeg synes, sangen var meget stille. Men du kan sagtens synge, og du er skide lækker, og du ser herresød ud. Så er det også et ja. Tak. Så du har fået 3, og du går videre. Hvis du vil se flere vidunderlige klip fra Danmark har talent, så følg os på vores YouTube-kanal. Eller find os på Instagram eller Facebook. Ha' en god dag.